Jeg tænker tit over, hvor heldig jeg er, at jeg bor i Danmark. Ikke kun fordi jeg har tøj på kroppen, mad på bordet og gode muligheder for at få en uddannelse. Masser af venner, en familie, der altid bakker mig op. Det er også fordi, jeg bor i et land, hvor vi ikke er lige så barbariske som andre steder. I nogle lande har man for eksempel stadigvæk dødsstraf. Det er da langt ud, ikke? Tænker man i sådan et højteknologisk, moderne samfund som USA ikke er kommet længere end til en middelalderlig øje-for-øje-tand-for-tand-mentalitet? Hallo Obama og alle jer andre amerikanske statsmænd og guvernører. Det er flere tusind år siden det gamle testamente blev skrevet. Så vågn dog op. Hvordan vil I have jeres folk til at tro, at det ikke er i orden at slå ihjel, når I selv gør det? Dødsstraf er et brud på menneskerettighederne. Det er dyre end almindelige retssager. Og så bliver 1 ud af 9 uskyldige dømt til død. 1 ud af 9. Det er 11%, eller hvad der svarer til 600 mennesker om året på verdensplan. Det tror jeg ikke, der er så mange, der kan se fornuften i. Så det her er min appel til USA og alle andre lande i verden, som stadig bruger dødsstraf. Se nu at få afskaffet det lort, inden det kræver flere af jeres egne folk som ofre.